Altså YouTube, det kunne være lidt der, så det er langt siden, vi har optaget farming. Så ja, lad os komme i gang. Jeg spiller med mods. Sejt. Fine tractor. Så tager den her. Det er fint. Jeg kan lyde, den er for høj, eller så må jeg lige sige det. Så. Ja. Nå. Der er traileren. Det er ikke den, vi skal på den her. Jeg ser ikke særlig fedt ud, fordi så tager vi voldbogen. Så vi nupper den lille vogn. Whoop. Så er lige F1. Sådan der. Ja, vi er næsten rundet 2.000 visninger. Jeg er rigtig, rigtig glad for det. Nå, ja. Det er virkelig noget, synes jeg. Så, ja. Vi skal ud og høste. Jeg tror, vi høster den der mark, der den der lyse en der, så kører lige herop med den, med min trouter. Så, ja, men det er på dale. Det her, vi kører ind med traktoren, så parkerer vi her. Ja, det er så en Volvo. Fine tractor. Så. Skal vi lige se. Sådan der. Den. Det er en fin tractor. Det er bare dagligt. Den er rigtig gammel tractor. Vi kan vende nogle steder ind i nede. Det er cool, jeg tager. Der holder også 400 meget tjert. Jeg har to traktorer med hver sin vogn. Sådan at den ikke, vi skal køre hen med på gården med korn hele tiden. Så tror jeg, det bliver rimelig meget brug for. Så jeg holder bare lige den her hernede. Så lige jeg slukker den. Nej, man kan ikke åbne dørene på den. Det er nede. Ja, jeg slukker den lige. Sådan der. Det skal godt være ved mig, taskeren. Jo. Det der. Cool. Tænder vi lige for at blinke. Det er bare med at komme afsted. Op til marken. Det må jeg undskylde. Lige skidt den der. Jeg prøver at gøre det mega realistisk. Det er mega nice map, og jeg kan ikke lige måske lægger jeg et link til den, men det er ikke sikkert. Måske ikke. Så, men hvis I skal ind og spille med mig, så skal vi lige være snakke sådan over Skype. Måske sender jeg lige nogle links til de her maskiner, for dem synes jeg, de er fandme fede. Fandme ud. Blønt, det skulle jeg lige... Undskyld, jeg skal bare lige se, hvad det fanden er. Nå, det er et fuglehus. Nå, det er en god detalje. I sidder lige og ser tv. Big Time Watch the Movie. Det sidder den. Jeg kan ikke helt huske det, men det vil sætte den her op. Men ja. Så. Jeg vil se, at jeg kører med 530 fps ind i farming. Nå, det er vist også den, jeg har sat den til. Så. Og jeg finder nok om ballepresser her snart til den. Den kunne køre i et. Nede i den nødvendige. Kør. Få noget korn i tanken. Så. Ja. 4 Nike-jærske. Hvis jeg i hvert fald... Ja, det synes jeg, det er et mega nice map. Jeg har lige fået det, da jeg fandt det lige på inden. På LSU-gået i dag, her i morges. Det er et helt nyt map, der lige er kommet ind eller sådan noget. Så, ja. Det er fandme dejligt. Og det er hvede, vi høster. Det er derinde, det er spawn. Der er nogle spawner-træk her. Der er også lidt... Der er stadig skal lidt skål, og jeg hemballer, hvis der. Men jeg tror, jeg kører midt ned på gården. Det synes jeg, det skal vi gøre.
Og jeg tror, jeg prøver at se, om jeg kan sidde lidt mere inde i majtaskerne end udenpå. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er bare lidt mere realistisk, men jeg er bare lige nødt til at se lidt udefra, når jeg vender. Ja. Et. Jeg trykker hele tiden på to, for jeg tror, det er to, vi skal køre i. Den er god, den her majtaske. Ja, du kan se ned til korntanken. Det er fandme dejligt. En gammel majtaske. Den er fandme nice. Jeg tror måske, jeg vil finde for en af mine venner til at give mig sådan en grab. Sådan til baller. Ja, det finder vi nok ud af. Den tid. Jo, et. Hvad hedder det? Det var lige, hvad det gjorde galt der. Men ja. Så jeg synes, det er meget sjovt, det her. Jeg hygger mig. Jeg kommer med at høste. Jeg havde det her i går. Jeg tror, det var fredag. Fredag den et eller andet. Den torsdag den her dag. Det er lørdag, den her bliver op i lukket. Men der sidder jeg på cykel, så jeg har forstuet min arm. Så men jeg har ikke forstuet mine fingre. Det var det dejlige ved det. Og jeg var vist tæt på brækken, og det er en rimelig kraftig forstuning, jeg fik. Det er ikke så sjovt. Det er jeg ikke. Et og V. Så ja. Husk cykelhjelmen. Det gør jeg godt nok ikke, men okay. Husk cykelhjelmen og pas på jer selv. Det er godt råd herfra. Og det er kraftedeme en anden gang i den her uge, jeg vælger. Tænker jeg, at jeg skal have en majssøster på et eller andet tidspunkt. Fordi der er en kæmpe, der er mange majsmarker. Og så har jeg sådan en kæmpe entillage sted med sådan en bue i jorden. Det er underligt ude. Så er det jo bare. Jeg hopper frem og tilbage. Men nu. Men ja. Jeg ved, om det går fedt i... Åh, jeg glæder mig så meget til 13. Hov, hvad fanden laver jeg? Jeg glæder mig helt vildt meget til 13. Jeg ved ikke med jer, men det gør jeg i hvert fald. Forresten, jeg starter også en ny kanal op med en af mine venner. Ikke B. Med en af mine venner, hvor der både kommer CS Counter-Strike Go og... Farming, og der kommer nok måske nok også noget Minecraft ud og sådan noget. Men ja, den skal nok snart få uploadet ud med. Så det glæder jeg mig til. Glæder jeg mig meget til. Ingen kommer op. Jeg skal bare lige få taget mig sammen til at få lavet den der e-mail, for at vi kan komme på YouTube. Ja. Åh, det var tæt på. Så var lige klaps, lock, til. Så lige, jeg vil høste nogle gange mere rundt om. Jo, jeg høster nogle gange mere. Og så stopper jeg, fordi der er 1 minut tilbage eller sådan noget. Jeg skal lige have det sidste minut. Det må jeg undskylde, jeg lige glemmer det der med. Ja, mig. Min skyld. Jeg har en spade. Ja. Så jeg synes, det her er et vildt nice map. Altså, jeg er meget i de gamle maskiner. Vi går ind i min shop her, når jeg er ved at slutte. Så går vi lige ind i shoppen og kigger, fordi... Jeg glæder mig til, når jeg tror, der går rimelig mange episoder med at høste den her mark, men det kunne være fedt, hvis I kunne komme ind og hjælpe med at høste. Jeg tror faktisk, jeg vil høste lidt off-kamera, så når I næste gang I ser mig spille, så har jeg nok lige høstet lidt mere, end der er nu. Så har jeg høstet 3-4 runder. Jeg tror, jeg høstet 3 runder, og så stopper jeg. Det er 3 runder.
Plus det er altså off-camera. Så det må jeg lige gå glip af. Det er også lidt kedeligt. Det må blive på uret. Så vi er nødt her, vi skal bare lige ned og rundt. Det er ikke sådan. Men jeg tror faktisk, at jeg vil stoppe, når tanken den er fuld. Så, og det er den i hvert fald sådan noget, så jeg skal lige huske at sætte blink og alt der på. Så hvis du er i 1V. Hvis du er i virkeligheden, så... Ja. Så det er blevet dejligt. Det er sindssygt nice. Men så også det der, når du har sået og harvet, sådan bliver den der... I der dernede i jorden, det synes jeg, det er fedt nok lavet. Det er blevet dejligt. Så, ja, den er fuld der. Så henter jeg lige traktoren, og så læser vi af, og så slutter vi af for i dag. Så lukker vi lige blinket, så. Så er det bare afsted. Hvis I ser den her traktor, den er nice. Den er ikke kæmpe, men alligevel. Den er god. Den er sådan gammel en. Jeg tror ikke, den er helt vildt gammel, men alligevel, den er rimelig fed. Jeg tror sådan, jo, det er vist sådan polsk, sådan halv. Så. Jeg tror også, at den her kommer til at balle med, den her traktor. Så det er sådan, vi kommer over i. Jeg tror, der kan være rigtig meget i den her vogn, selvom den ikke er særlig stor. Noget, man kan... Ho. Ja, nok det. Ja. 50%? Ja, okay, der kan nok være rimelig godt i den. Kigger mig lige ind, fjern. Okay, der er fucked up vognen. Den er bare fucked up. Jeg tror, vi kører med overlæs. Jeg tror faktisk, at majtasken den er tom endnu. Okay, 10%. Men så vil jeg lige... Så er slut. Jeg kører med den her. Ej. I skulle se shoppen. Det jeg har brug for, men også. Den bruger jeg ikke. Og den er på hard, så det er svært at skaffe penge. Ja, den der trailer, den har jeg jo. Ikke den der valgpås, den er ikke særlig god faktisk. Det der er nogle gamle traktorer der også, men jeg tror, det er alt her før, så det er kurs, ja. Goodbye YouTube, ses. Hej, hej så.